skilte derop, tog ud og satte alt det her op, og de kom sidst hjem, og man ser dem aldrig. Og i dag, der skal de komme herop i lyset, og så skal I alle sammen. Ja, det er altså bare godt arbejde, det må man sige. Jeg har stadigvæk den her punkt.